10 års krig i Syrien har gjort, at Libanon i dag huser 1,5 millioner flygtninge. Det gør Libanon til det land i verden, der har modtaget flest flygtninge i forhold til et indbyggertal på i alt 4,1 millioner. I flygtningelejrene i Bakar og Akar lider børn og unge under mangel på muligheder for skolegang og uddannelse. Mange bruger timevis på at arbejde i stedet for at gå i skole, så deres forældre kan få råd til et telt. Det skaber en mangel på fællesskab og frirum for børn og unge. GAME vil bruge gadeidrætten til at skabe frirum og fællesskaber, der kan give glæde og tro på fremtiden for de syriske og libanesiske børn og unge. Det vil GAME gøre ved at uddanne unge i Libanon til playmaker. Jeg er playmaker igen i Danmark, hvor jeg laver ugentlige dansetræninger i Søndermarken på Frederiksberg. Som playmaker er jeg rollemodel for disse børn og unge, og med til at skabe positive fællesskaber og blandt andet udvikle børnens selvtillid gennem empowerment-metoder. I dette projekt skal vi uddanne 250 libanesiske og syriske unge til playmaker, som skal lave ugentlige gadeidrætstræninger for 2.500 børn. Under uddannelsen lærer de, hvordan gadeidræt og streetkulturen kan bruges til at skabe et positivt og trygt frirum for børn, hvis liv er præget af bekymringer på fremtiden. Ved at bringe unge med forskellige baggrunde sammen, vil projektet hjælpe til at skabe en samhørighed mellem unge på flugt og unge fra modtagerlandet. Gadeidræt kan dyrkes overalt og kræver lidt udstyr, men dog mangler det basale. Derfor vil GAME stille en flytbar container til rådighed, som indeholder bolde, kegler, sko og andre nødvendige ting, så er der ingen udfordringer i at deltage. Unge flygtninge i Libanon er mere udsatte end nogensinde. Så stem på GAME som det næste Operation Dagsværk-projekt.